Den 23. marts kl. 19.30, der åbner vi dørene op her på Øregård Gymnasium og afholder et velgørenhedsarrangement til fordel for Ukraine. Og dørene de åbner allerede 19.15, så kom i god tid. Det kommer til at koste 100 kroner for entré, og man kan komme til at høre vores rektor Pia Nyring, borgmesteren her i Gentofte, Michael Finger og Peter Viggo Jacobsen, der kommer til at holde et oplæg om Ukraine. Alle pengene de går ubeskåret direkte til indsamlingen, og der vil være mulighed for at vinde mega fede præmier for blandt andet Stixen Sushi, Lea Maria, Sand Copenhagen og mange andre fede præmier, som man kan vinde via en tombola, hvor man kan købe lodder. De koster 50 kroner. Vi håber på at se jer den 23. marts kl. 19.